Nice. Hvordan fanden skal jeg gøre det her? Det kan blive vildt. Jeg lægger lukke rundt. Men de har sådan nogle vildt specielle nogle. Ja, det er mærkeligt. Jeg forstår slet ikke det her menukort. Det er den spanske, det der. Ja. Black. Jeg spurgte ikke det. Argent! Baggy pay. Ja, det er baggy. Det forstår han sgu ikke. Det var det eneste, han fik at vide, han ikke skulle. Tak for det, Marlene. Hej, Conrad. Hej, Conrad. You're such a good boy. Jeg er så ret sikker på, at det var sådan noget der helligdag herovre. Vi laver ikke taste-test foran BNP Paribas. Faktisk også jeg, der overvejer renjustering. Der bliver lige diskuteret anholdsfodbold. Karl Majbo har lavet 20 jubelscener, efter han har scoret et mål. Ja, I var med i år røv. Men det er tror jeg skal heller ikke få for meget. Come on, Bonnie. Bonnie 2 bedst. Jeg filmer bare lige. Har vi en kommentar? Det er sindssygt! Det er sindssygt! Jeg har ikke nogen ord. Det er vanvittigt, det her. I pausen. Bisek er sindssyg. Bisek er verdens bedste. Ja. Inter har været bedst. Og Inter vinder 2-0. Ja, men han skulle skudt på den første chance. Lautaro skulle have slået. Han havde en rigtig stor chance. I kan se den lige her. Bastone Lautaro! Vi håber på en indersejr, men til gengæld stadion, hvad tænker vi? Stadion, det koger. Det er vildt. Inter taber 1-0. Jan Bisek stadig kampen spiller, men lortekamp. Nej, Akanji 100%. Det vi snakker om. De skifter jo sent ud, Inter. Bonnie kommer ind, gør fint figuren. Det var alligevel vild oplevelse. Skal man ikke have kebab? Ikke helt op. Ja, sådan der. Helt op. Så er vi på vej hjem, men inden da, hvad skal vi så? San Siro? Ja. Jeg spiser ikke lige kommer forbi igen. Er vi færdige? Eller når der er fans, så... Okay. Det er der, hvor løber ind i nogen. Kan man se dig der, Karl? Fylder det. Jamen, så vil vi gerne sige tak for den her gang. Det har været vildt. Det har været en god tur. Adi. Yes.